Hej. Før vi starter denne video, så vil jeg gerne lige sige vi vil nu snakke om pixelering inden i processing. Så vi starter med at skrive void pixelering, fordi vi skaber et slags tomrum og understreger det pixelering vi laver, og så vil vi så udfylde den med koden, så den faktisk vil virke. Så vi skriver størrelsen først, som vi så vil have, der skal være 10. Du kan også vælge alle mulige andre størrelser, hvis du ellers vil have det, men vi vil have 10. Så skriver vi y-koordinaten for dens størrelse. Vi starter med at skrive, at den er 0, og siger så, at den er mindre end billedets højde. Hvor vi så siger, at y er lige med y plus størrelse, så y der vil så blive ændret til 10, eller hvad end du skriver heroppe i int størrelse. Derefter skriver vi x-koordinaten, så ved den størrelse, og vi starter igen med at skrive x er lige med 0, og skriver så, at x er mindre end billedets bredde. Så skriver vi x er lige med x plus størrelse, hvilket så vil gøre igen, at den størrelse x har, eller x-koordinaten er, det vil så være 10. Skriver vi film below get og stroke below get for at skabe selve de små pixeleringer og nærmest zooms ind i selve billedet. Og stroke det vil så gøre, at den former selve den lille firkantede del af pixeleringen. Og så rect, det vil så presse af, så for at det er en firkantet form, som den vil få. Så lad os vise jer, hvordan det fungerer. Sådan der. Den vil gøre det helt automatisk og bare lade det stå sådan der. Så vi vil nu kopiere noget herind i stedet for det der. Og så vil Asger starte om 2 sekunder. Kom nu, ja. Tak. Asger. Goddag og velkommen til min Let's Play. Vi starter med at bruge 4 værdier. Vi har integer x, som er 0, integer y, som er 0, integer value 2, som er 14, og integer value 3, der er 15. Jeg vil senere forklare, hvad vi skal bruge det til. Inde i den her void, der har vi alle de her normale ting, der bare skal til pixelering, som vi forhåbentlig har fået fortalt tidligere. Men hernede har vi også x lige med x plus value 3. Og hvad betyder det? Jo, hver gang den her loop det kører, eller den her void den kører, så bliver der lagt 15 til. Altså så kommer den næste pixel der bliver pixeleret. Ligesom heroppe, så er det en rektangel, den starter i x og y 0. Så altså hver gang og fill og stroke og alt det kommer lige på en pixel, i stedet for på alle sammen pixels på en gang. Det vi gerne vil have, det er, at det kommer til at tage en pixel ad gang. Men problemet er, hvis vi kun gør det med x, så kommer den jo, stopper den, så bliver den bare ved med at flyve derud af. Så vi skal have, at den skal stoppe. Så hvis x det er større end billedets bredde, så stopper den og bliver til 0 igen. Men hvis vi så bare får den til at køre igen, så bliver den jo bare i den samme y-position. Så vi skal også lige lægge 14 til i y. Og på den måde, så kommer den til at starte her, gå hele vejen over, gå ned, hele vejen over, og så bliver det lidt ligesom sådan en gammeldags skrivemaskine. Men problemet er, at vi skal jo ikke bare lade den blive ved hele tiden. Så derfor, så når det er, at den har nået billedets højde, så skal den stoppe. If y lige med billede height. Så bliver den laver den x til 0, y bliver y plus. Ja, det er jo rigtigt. Så bliver det stadig y. Nå nej, det er den forkerte at kigge på. Ja. Der skal være en stoppet i hvert fald. Så er det, det her. Ja, det er den. Hvis det er, at så hernede, der stopper den det så ved, at de her values, de bliver til 0. Og derefter, så kan der jo ikke rigtig ske noget. Så lægger den bare 0 til hele tiden, og så sker der jo ikke en skid forskel. Vi kan lige prøve at køre den og se, hvordan det går. Ka-ching, ka-ching, ka-ching.
Og det virker fuldt ud. Jeg vil gerne have, at I går ind og liker Sengeløs Dagligbrugs og Lad være, er med i vores giveaway. lad være. Tak for i dag. Vi undskylder for den uprofessionelle måde, Asger han opfører sig.